Farverne på disse store og små vidundere i stål, glas og lak ser noget anderledes ud. Her er en af dem, den danske Hammelbil, bygget i året 1886 af Albert F. Hammel på Nørrebro i København. Med forsigtighed bliver den hejset op på en fladvogn. Den er en ældre dame, og den skal behandles varsomt. Engelsk radio og fjernsyn har ønsket denne verdens ældste køreklare bil i studierne, for at den kan fortælle, hvordan det var at være stjerne for omkring 80 år siden, samt om dens chancer i morgendagens store løb fra London til Brighton. Den engelske kongelige automobilklub har højtideligt inviteret Hammelbilen til det klassiske løb, som strækker sig over 87 kilometer. Kongelig Dansk Automobilklub har bragt rejsen i stand. Fjernsynets reportagevogne står klar, og kameraerne er ved at blive rigget til. En tændstik bliver sat til under forvarmeren. Man pumper tryk på akkurat som ved et primusapparat. Det er den gode gammeldags manér, som anvendes. En sav til knoren, et tøk, og så går den. Indsugningsventilen fungerer. Der klemtes med klokken, og Hammelbilen har taget englænderne med storm. Og her har vi så Ophelia. Den ligesom slingrer, men det er kun for at demonstrere den mærkelige styreanordning. Man skal dreje rette til højre, når man skal til venstre, og skal man til venstre, skal man dreje rette til højre. Starten foregår efter Le Mans-systemet, der er flugt og fart over feltet, førerne løber hen til bilerne, men Hammelbilens forvarmer var tændt i god tid, og den får en fin start. Og så gik starten. Hammelbilen har som passagerer det første stykke gennem Hyde Park, den danske ambassadør i London, Stensen Let for hans frue. Klokken er 8:35. Hammelbilen har tilbagelagt 3 kilometer på en halv time. Fint klaret af en 68-årig. Stadig tøffer Hammelbilen. Den er nået til bakkerne ved Brixton Hill, og den kan mærke det. Kontorchef Loft er slået af, for at den ikke skal have for meget at slæbe på. Sådan en lang bakke kan nok tage vejret fra en gammel bil tære på dens kræfter. Og til sidst er den gået helt i stå, og nu gik det ellers lige så godt. Klokken bliver pudset. Hammelbilen er på ny parat. Det lille hvil har gavnet både vogn og fører. Forfrisket og veloplagt puster den afsted mod målet. Så er vi ved udkanten af London. Vi kan glæde os over det smilende landskab, og i Hammelbilen er der tid til at nyde udsigten. Maksimalfarten er 9 km i timen, og i veteranløbet kørte Hammelbilen med en gennemsnitsfart af lige ved 6 km. Opløbet foregår i badebyen Brighton, hvor 10.000 er samlet ved målet for at overvære de gamle gladiatorers opløbskamp. Klokken er hen ad 15. Den første bil passerer mållinjen, og nu klokken 21:10 afbrød den engelske radio sine udsendelser, og speakeren meddelte, at den danske Hammelbil var ankommet til Brighton efter at have gennemkørt den 87 km lange strækning på 12,5 timer.